Jeg vil i den her video vise, hvordan man kan lave en måling af trekants forskellige vinkler og få dem lagt sammen på forskellige måder. Og på den måde komme frem til, at vinkelsummen nok er 180 grader for det meste. Det ender med at se nogenlunde sådan her ud. Vi laver en trekant, vi måler vinklerne i trekanten. Vi lægger dem sammen i en tekstboks. Vi lægger dem sammen ved hjælp af inputfeltet. Og vi lægger dem sammen ved hjælp af regnearket. Jeg starter lige med at slette det hele, og vise fra bunden af, hvordan jeg laver den her applet. Til at starte med skal jeg have lavet mig en trekant, så jeg klikker på polygonværktøjet, og klikker trekanten ind mod uret. Det er meget vigtigt. Nu vil jeg gerne have målt vinklerne, og normalt så skal man jo tage vinklerne en ad gangen, men der er faktisk et smart trick her. Hvis jeg tager sådan et vinkelværktøj her, og klikker ind i et polygon, så måler den alle vinklerne. I skal dog være opmærksom på, at hvis I er kommet til at lave trekanten med uret, så måler værktøjet de ydre vinkler. Det er derfor, I skal lave den mod uret, når I laver trekanten. Men nu har jeg altså min trekant med de tre vinkler, og de tre vinkler hedder alfa, beta og gamma. Nu kunne jeg godt tænke mig at få lagt dem sammen her over i mit regneark. Det var et oplagt sted. Så jeg klikker en celle, og så vil jeg gerne have, at i stedet for at jeg skriver 42,6, at jeg så henviser til vinklen alfa, så når jeg ændrer vinklen alfa, så ændrer den så også herover værdien af den. Det er altså dynamisk, lidt ligesom et regneark normalt, hvor man i stedet for at lægge absolutte værdier sammen, eller talværdier sammen, så laver man cellereferencer i stedet for. Så her refererer jeg altså til et vinkelnavn. Og vinkelnavnet hedder alfa. Og det kan man, det er der en genvejstast til, hvis man holder alt nede og trykker A, skriver den alfa-tegnet. Dobbeltklikker i cellen igen og gør det samme med alt B. Og så skulle man tro, det hedder alt C, men det er alt G, fordi det er gamma, der er det næste vinkelnavn. Nu har jeg de tre vinkler, og når jeg trækker hjørnerne af trekanten, så følger værdierne med herover. De her tre værdier vil jeg godt lagt sammen, så hernede der starter med at skrive lige med, og så skriver vi den der celle plus den her celle plus den her celle, og trykker enter. Så nu har jeg altså lagt de tre vinkler sammen inde i mit regneark. Det var metode nummer 1. Metode nummer 2, der går jeg heroppe i inputfeltet, og så laver jeg faktisk en variabel heroppe, som jeg kalder for vinkelsum. Se, den kender ikke det her vinkelsum i forvejen, det er helt gråt. Og den skal jeg give en værdi. Jeg skriver lige med, tildeler den en værdi. Så går jeg ellers i gang igen med at skrive alfa plus. I ved, når jeg er oppe i inputfeltet, kan jeg også få de her frem her. Beta plus. Her fik jeg ikke trykket gamma, sådan der. Så nu laver jeg altså den her variabel, der hedder vinkelsum, og giver den her værdi. Og I kan se, at den står hernede, at den er 180 grader, og hvis jeg venstreklikker på den, så kan jeg trække den ind på tegneblokken, og I kan se, at den bliver ved med at være 180 grader. Man kan sige, at den er ikke lige så illustrativ som den her version herover, hvor man ligesom kan se, at værdierne ændrer sig, og man ved, at de bliver lagt sammen hernede. Det her, det kunne i virkeligheden bare være en tekst, hvor der står 180 grader. Det er kun, når man ligesom går ind og klikker på den og ser, hvor kommer den fra. Jamen, den kommer fra et eller andet med at lægge nogle ting sammen her. Godt. Så det er metode nummer 2. Den sidste metode, jeg vil vise, det er, hvor man bruger en tekstboks dynamisk. Så jeg klikker på tekstboksværktøjet, og der, hvor jeg vil have min tekstboks til at være. Og så er der noget her, der hedder objekter. Og der kan jeg gå ned i bunden, og der kan jeg simpelthen finde alfa. Altså lige lave et lille mellemrum for layoutets skyld, plus beta plus gamma, lige med. Og nu kunne jeg egentlig godt tænke mig, at der herovre på den anden side stod, hvad det var lige med. Men det kræver altså, at jeg skal have GeoGebra til at regne med nogle værdier. Og den måde, man gør det på, det er, at man indsætter en tom boks. Og inde i den her tom boks, der kan man skrive 2 plus 4, så regner den det ud. Men jeg kan også indsætte værdier her, som for eksempel alfa.
Jeg kan desværre ikke bruge min genvejstast her, så jeg må ind og kopiere alfa. Ctrl-C, Ctrl-V. Jeg kan se, nu står alfa her begge steder. Så lægger jeg den lige sammen med beta. Og til sidst lægger jeg den sammen med gamma. Trykker OK, når jeg er tilfreds. Nu kan jeg se, nu giver det 180 dernede. Alt det, der er inde i den her boks, det regner den med. Så det er tre forskellige måder, man kan arbejde med at få GeoGebra til at lægge vinkler sammen dynamisk. Og man kan selvfølgelig gøre det samme med firkanter og femkanter med alle mulige andre ting, man vil have lagt sammen, hvor man ændrer på en konstruktion, og så regner den med.